Vi har skudt Black Friday i gang med et brag og gode tilbud. Grundet krisen har vi også gjort os ekstra umage, da vi mener, at alle har krav på en god bil. Spar op til 50% på droner, elektronik, ure, smykker, luksuslightere og kostymer. Besøg vores webshops nu og gør en god handel. Vi leverer fra dag til dag, og vores kundeservice er altid i topform.